Stol. Pas nu på, Jens. Du skal have noget løst af det her laver. Jeg havde godt tænkt sig, Jens. Jens. Ja, der sidder sgu da en lop, der brænder henover derovre. Det var også den, der sad på dig, ikke? Pas på længden! Hvad er det dernede fra, hva'? Kom så! Skynd dig lige, Patrick! Godt! Ja, vi har nu taget opstillingen uden for værtsparret sommerresidens. Kom lidt mere op med den der. Og her har vi verden. Jeg så et interview. Ja, nu er sommeren kommet til Haslev her, og jeg er glad for, at mine kollegaer er kommet ned og hilse på mig, men de har glemt at tage sommertøjet med, kan jeg se. Så nu viser jeg, hvordan den nye mode er i Haslev. Tak. Yes, what's that? Foxtime, what's that mean? Yes, well, what is the point? What is, pardon me? Yes, I'm supposed to do. Do you speak English? Yes. Where do you come from? I come from California. California. You're born in California? Yes. You have grown there? Yes. 2 years. What? Her har vi så holdet, som tager ned for at klare skærene i Albertslundhuset, mens vi andre, vi sidder i skyggen, som vi plejer. Og tak for i dag. Det går på mit skema. Arbejdet må gøres. Nej, men altså, jeg håber, jeg er hyggeligt hernede, og jeg er meget glad for, at I kommer hit. Det er meget sjovt. Det er hårdt. Det er hårdt. Der er masser af brændvin endnu og sådan noget. Pligten kalder. Okay, det er også det højeste mål i livet. Det er pligt. Som Karl Marx sagde. Ja. Arbejde max frej. Ja. Men held og lykke med arbejde. Ja, skal vi ud hold rum for de 3 gæve gutter? De længe leve! Hold rum! Hold rum! Hold rum! Og så det lange! Hold rum! Men jeg fik en om min
sig. Jeg skal lige have lavet min hjælp. Kom nu! Please get up. Sherry, tak. Det jeg egentlig vil spørge dig om, kan du huske noget det der skovtur, firma skovtur, hvordan tænker du tilbage på det der skovtur? Jo, jeg er lidt trist, fordi den dag, jeg holder fri nu, Ja. og så jeg savner toiletterne. Ja. Så jeg var lidt træt og trist, Ja. lidt kedelig derovre i Flemming huset. No? Ja. Men på en anden måde jeg er også glad, fordi jeg mødte igen med min bedste sted. Ja. Så du tænker tilbage på som en varm sommerdag? Ja, jeg håber. Ja. Ja. Og du glæder dig måske også til næste års skovtur? Jo, jeg lige snakker med Flemming, og han siger, at vi er meget, meget velkommen til næste sommer til Flemming hus, og så tager næste skovtur. No? Ja. Det er jeg meget glad for at høre. Vi siger tak, og på gensyn til næste skovtur Ja, jeg siger... i Haslev. Ja, jeg siger lige Og morgen. så vil jeg overlade dig til din arbejdsplads. Ja, jeg siger lige morgen. Og så hvis noget du risikerer mig, så du prøver at finde mig her. Altid. Fra klokken 7 til klokken halv 4. Ja. Hver dag. Hver dag. Okay? Okay. På gensyn. På gensyn. Ja. Du fortsætter. Tak.